Så hvordan ser du udviklingen i Skødstrup lige nu? Jeg er bange for, at der bliver for mange butikker, der lukker herude. Og det kan vi allerede se op på Nytorvet. Ja. Og det er sødt. Og der har været en skævvridning, men nu bliver den så ændret med, at Fakta flytter herfra og så ned til Skødstrup. Ja. Og der har været en skævvridning, hvor alle butikkerne ligger her. Og det er fuldstændig vanvittigt, der ligger 4 mere eller mindre supermarkeder i en firkant her. Og så en ting mere, jeg er bange for, at en af dem lukker jo nok. Og det er jeg bange for, at det bliver dagligbrus nede i Skødstrup. Ja. Fordi vi har både en dagligbrus, og vi har en superbrus, og vi har en Fakta. Hvordan ser du Skødstrup om 20 år? Jeg håber ikke, det kommer til at være. Jeg er bange for, det stavner. Jeg er bange for, det bliver en stagnation. Altså, der falder lidt mere ned. Altså, der har været et tempo på, som jeg tror, det er løg. Og det kører enormt meget ned. Jeg er 71 flyttet herude. Der er herude 60.000 mennesker. Nu er vi små 8 ikke. Der var skolen jo en af Aarhus Kommunes største. Med omkring 1000 skoleelever. Og det var lige blevet udvidet. Der skete der jo det, så faldt lige pludselig børnetallet. Der kom mange langt ned, og så blev den stillet tilbage, for der var jo forfærdeligt masse elever, der blev fordømt til skæring dengang. Og alle dem lige fra Stustrup, de kom jo her før i tiden. De går jo i skæring i dag. I den side, jeg har boet, der er bygget 2 haller herude. Så der er sket en masse ændringer. Hvordan ser du Skødstrup lige nu? Boet her sådan i efterhånden 6 år, og jeg synes, der er sket en allerede rigtig god udvikling. Det er blevet lidt mere hyggeligt, vi har fået nogle flere butikker. Jeg kan mærke, der flytter flere og flere til. Det er et godt lokalsamfund. Hvordan ser du det om 20 år? Jeg tror, der kommer til at ske meget mere endnu. Altså, jeg tror, der bliver noget fornyelse af mange ting, fordi at det bliver en større og større by. Det kan man mærke, der kommer flere og flere til at bo her. Jeg tror det, og jeg forventer næsten også, at der kommer til at blive bygget nogle flere ting, som er interesse, f.eks. sportshal, der kommer andre ting, måske svømmehaller eller hvad det er. Jeg tror, der sker en stor udvikling. Hvordan ser du Skødstrup lige nu? Der bliver bygget en del, også nye butikker. Om 10 år. Hvordan tænker du, det kommer til at se ud? Jeg tænker, at det her byggeri, det fortsætter vel sådan Skødstrup. Det er vel endnu større, i hvert fald med flere indbyggere. Tror du, de kommer til at vokse sammen med Aarhus på et tidspunkt? Nej, det tror jeg ikke. Okay.